Jeg har her cornisoletoppen fra Amelie Knit, hvor jeg er nået til det punkt, hvor jeg har strikket min strop, min venstre strop, og jeg skal i gang med at strikke den I-cord kant, der er hen over netpatenten. Jeg vender mit arbejde om, og det er så i den venstre strop på bagsiden, jeg skal samle mine masker op i. Og jeg zoomer lige lidt mere ind, så I bedre kan se. Det er i de yderste højre retmasker, hvor jeg skal samle mine masker op i. Et i højre ben og et i venstre ben, og ovenover tilsvarende på den her retmaske på højre og venstre. Måden man kan finde den her retmaske på, kan man gøre ved at kigge på den maske, som er på min strikkepind, som fortsætter ned i en linke. Og den linke der, den fører så op til den her retmaske, hvor jeg skal samle min første maske op i. Så jeg stikker min hæklenål ind her, i den her retmaske. Og så tager jeg mit garn. Her. Og jeg har min garn nedad her, så garnet vender opad til. Og så trækker jeg min første maske igennem her. Sådan der. Og det var som sagt i højre ben på den her retmaske. Jeg tog den første, og den anden maske er så i venstre ben på samme retmaske. Så tager jeg her og fanger mit garn op, hæklenål og trækker igennem. Sådan. Det var de to første masker. Og de næste to er så tilsvarende i min retmaske ovenover. Det er den her. Så der tager jeg i højre ben igen og trækker mit garn igennem. Sådan der. Og tilsvarende i samme maske i venstre ben stikker jeg min hæklenål ind og trækker garnet igennem. Sådan der. Så er der 4 masker her på min hæklenål. Og så skubber jeg lige min hæklenål ned. Sådan der. Så kan jeg lige overføre maskerne over til min pind. Så tager jeg en af gangen. Og den er altså lige drejet sig ind. Sætter jeg lige rigtigt på plads. Sådan der. Og den sidste der. Så er jeg færdig med hæklenålen. Og jeg strammer lige mine masker til på pinden. Og jeg vender mit garn om. Og den første maske, jeg skal strikke, det er en vrangløs dag med garnet foran arbejdet. Og en ret vrangløs dag med garnet foran arbejdet. Og så kommer den første maske her, jeg skal have strikket sammen med min I-cord kant og min netpatent. Og det er jo så to masker drejet ret sammen. Og der tager jeg altså min garnende med, for på den måde at låse strikketøjet. Sådan der. Og det er kun den her maske, hvor garnenden den bliver strikket med. Så vender jeg mit arbejde om. Og så finder jeg lige min garnende her, så den ikke kommer med igen. Sådan der. Og så fortsætter jeg ligesom før med en vrangløs dag med garnet foran arbejdet. Og en ret. Og en vrangløs dag med garnet foran arbejdet. Og en ret. Sådan der. Og så fortsætter jeg sådan her, indtil jeg når hen til der, hvor den anden strop skal etableres. Og den kan I se, hvordan jeg gør i næste video.